Ej, jeg ser bare lidt ud som Så står han bare derovre og spiller gangster. Prøv at se, hvor gangster jeg er herovre. Du er gangster. Jeg kan godt lide, du skal sidde på den der. Det er vist lidt bedetæppe. Stille og roligt. Røgen slet ikke gul. Prøv at tænke på, hvor meget de har eksperimenteret. Dem der har fundet ud af det, vil altså gøre det så. Ja. Jeg har ikke prøvet at Og så bare hovedet ned til. Og så suger du bare. På munden. Så skyder du den ellers bare ned. Kom, og så bare ned med den. Mere din idiot. Super satan. Hvorfor? Skal han ikke suge, eller hvad? Så skal lællen ikke også lige ned. Hvis du bare tager det hele op, kan du så ikke bare få det hele ud af, eller? Du kan bare kom så. Tag du op, og så bare bank den ned, Yasin. Det er det, fordi de skal komme hurtigt. Det kan være spændende, den skal være større. Jamen, det er det. Men du kan bare sætte hovedet på igen nu. Bare til din tommelfinger i. Kom så, Carsten. Det er Jørgen. Bare sætte hovedet i igen der. Nej. Ikke så meget. Jeg er lige ude i Nick Cornelius. Jeg prøvede jo. Det er spændende. Jeg forstår det. Det er bare ikke stor nok. Det hele vil der fise ud af. Du skal lige kvide kameraet, før du gør det, Carsten. Så skal jeg mere plads. Ideen er trykkes op. Ja, men det går da hurtigere. Det er jo bare den Skal jeg 5 anden cm på den plads mere, så kan den godt klare det. Altså, nu suger den jo helt vildt. Det kan du se jo. Yes. Og så er det bare suge, Carsten. Og så klaller du den ned i. Ja, så suger hårdt. Det gør jeg ikke senere. Nu, Carsten. Nej, jeg skal sgu ikke. Det var helt sindssygt. Skal han ikke banke den ned i, eller hvad? Man skal bare banke den. Bank nu lortet ned i. Har du en større spand? Hvis den var dybere, ikke? Det er det. Det er helt vildt. Få smækket. Har du ikke en større spand? Har du ikke en større spand? Vis kameraet. Uha. Den er tynd der. Ved du hvad, så laver de det gamle nedløbsrør. Så laver de så kan du stå op, så bare sætte sådan et mønster på, så det er flyt. Bare et eller andet gummistik på. Hvad hedder det? Hvilken tab skal man trykke for at stoppe det her? Det er så, når du gik helt ned, så gik op og sætte ind, så Hvad sker nu, Carsten? Overvågning.